Hej, mit navn det er Ditte Bonde Rikkelsen, og jeg er 22 år gammel. Jeg er Miss Danmark 2015 finalist, og det her det er min sportsvideo. Det her det er min hest Pils memoir. Hende har jeg haft siden hun var helt lille. I starten der var hun bare med på trækture, og vi hyggede på marken. Men i dag er det hende, jeg rider på.